Jeg har om emnet varmekapacitet, og når man snakker om varmekapacitet, så snakker man egentlig om, at der er en sammenhæng mellem den tilførte varme og temperaturstigningen. Man kan opskrive denne sammenhæng. Den tilførte varme er lig varmekapaciteten ganget med temperaturstigningen. Hvis vi ønsker at isolere varmekapaciteten, så dividerer vi med delta T, eller temperaturstigningen, på begge sider. Så der står, at C er lig vores Q og over delta T. Når man snakker om varmekapacitet, så det var jo varmetilførslen over temperaturstigningen. Men da der gælder forskellige værdier, C-værdier, på forskellige stoffer, så kigger vi mere specifikt på den specifikke varmekapacitet. Den specifikke varmekapacitet, eller lille c, nu bliver det forvirrende, men det er lille c, er i varmekapaciteten som den store over massen. Og nu highlighter jeg den fede her for at vise, hvad der er den store. Godt. Denne C-værdi angiver, hvor meget varme der skal tilføres 1 kilo af det pågældende stof for at opvarme det 1 grad. Da vi har varmetilførslen og udtrykket for den specifikke varmekapacitet, så kan vi få ved at isolere varmekapaciteten, sådan her, og ved at indsætte vores varmekapacitet i udtrykket for varmetilførslen, får vi, at varmetilførslen må være lig specifikke varmekapacitet for et pågældende stof samt massen af stoffet, og så gangen med temperaturstigningen. Når et varmt legeme overfører energi til et koldt legeme, får vi, at forskellen, eller delta E indre, den indre energi, er lig varmetilførslen. Godt. Ved at kigge på det her udtryk, så kan vi udregne en fælles temperatur. Her sletter vi så lige varmetilførslen, som der står som Q. Og så tænker vi, hvis vi skal finde pågældende fælles temperatur mellem to stoffer, så må vi sætte dem her til at være lig hinanden. Så herover har jeg nogle værdier for kogende vand puttet ned i en porcelænskrus. Der har vi nemlig begge C-værdier, henholdsvis C1, C2, M1, M2, og så forskellen mellem stoffets egen værdi, egen temperatur, og så fælles temperaturen, som vi ønsker at finde. Her har vi kaldt den x. Da vi har dette udtryk, kan vi skrive delta x, som i øvrigt er en falsk delta x, fordi vi skal tage forbehold for, at der ikke skal være en fortegnsfejl. Så hedder den første masse gange den specifikke varmekapacitet, start, temperatur start, T start, minus x, så skal vi lige den anden masse gange den anden C-værdi, og så her har vi så den andens, som også har spændt T start dog igen, og så minus T start. Ved at indsætte nogle udtryk, så kunne vi sige, at jamen, vand, vi putter cirka 0,3 kilo vand ned i. Og vands specifikke varmekapacitet, det er 4,18 kilojoule energi, der skal tilføres 1 kilo af pågældende stof for at hæve det 1 grad. Dette skal så ganges med vores starttemperatur på vandet, og det er gode 100 grader, rigtig urealistisk for kogende vand, men det er nemt at regne med. Vi skal dog lige tilføje, inden vi går videre til det næste udtryk, at vi går ud fra, at afgivet varme er lig modtaget varme, og vi tager derfor slet ikke højder for miljøet omkring eller omgivelserne. Så vi taber ikke noget energi ved det her, og det er sig selv en fejl også. Så vi har udtrykket for vandet, og så har vi udtrykket for porcelænsglasset. Vi har en, det vejer gode 0,2 kilo. Det har en specifik varmekapacitet
på 0,8 kJ per kilogram, hvis det skal varmes 1 gram. Og så igen, man kan ikke se det her, og så igen en x-værdien, som er fællestemperaturen, og så minus de 20 grader, som er, hvad det er, den er på. Nu står udtrykket for, hvordan man finder fællestemperaturen her samlet. Resten af opgaven kan man løse på en matematisk metode, og vi ser derfor væk fra enhederne, som vi også sagtens skal få til at gå med hinanden. Først ganger vi de her to sammen, som bliver, det giver de her to gange med hinanden. Herefter ganges det her ind i parentesen i næste trin. 0,8 gange 0,8, det må selvfølgelig give 0,16. Og det skal så også ganges med vores parentes i næste runde. De her to gange sammen, det må det selvfølgelig give 125,4. Og så minus det pågældende bare med x bagpå. På den anden side ganger vi 0,16 ind med x og med 20, som giver 3,2. Godt så. Hvad gør vi så herfra? Først vil jeg lægge det her til på begge sider, så vi får, at der står 128,6, og vi har stadig det her til at stå her. Og herefter vil jeg lægge det her til på begge sider. Så der kommer til at stå. Godt så. Nu isolerer vi fællestemperaturen, altså x, ved at dividere med 1,414 på begge sider. Så x bliver derfor lige med 128,6 gange med 1,414. Og det giver en snil fællestemperatur på cirka 91 grader. Det kan skyldes, at porcelæn har en meget, meget lav specifik varmekapacitet i forhold til vandet, ja, og samtidig med, at vi har en god dose vand i forhold til porcelæn.